pebernødstørrelsen ud. Så bliver endnu mindre. Du snyder. Nå. Den er meget stor, men det er den ikke mere. Den er godt, ikke? Nice. Julekugler. Før juleaften. De er også på juletræet. Mm. Men de er også i dine ører. Mm. Før skulle jeg have haft den her, Jørgen. Den har de helt med ind til. Før skulle jeg have haft den her på. Som stjerner. Men så var jeg lige her, dem her sådan bare. Og min lille søster, hun har... Hvordan har jeg lavet det, må jeg se? Vi har bare taget dem der, så satte dem ind i de der øvrige. Og min lille søster, hun har sådan nogle... Hun har dem her bare mindre. Okay. Sådan nogle små, ikke? Okay, de larmer. Så når, er det her ægte appelsiner, eller hvad? Hvad er det? Ja, det er ægte appelsiner, men de kan ikke spises. Jo, så er det jo ikke appelsiner. Pink juletræ. De er lidt uhyggelige. Jeg kan ikke... Nå. Pebernød. Det må være den største. Undskyld. Hvad? Hvad? Den er så hyggelig. Det er funky. Og det der også. Nå, okay. Det var min idé, at der skulle være lys helt deroppe. Ja, faktisk var den endnu højere. Faktisk var træet lige så højt, som stjernen er op til. Ej, så... Det blev vi nødt til at klippe af den. Okay. Er det en fodbold, eller hvad? Ja, den her kugle. Mm. Jebsen. Og så står der så, glædelig jul og godt nytår. Og den her har der to gange. Den her er den godt nok med Katrine, ikke? Der står der ikke Katrine. Jo, der står der Katrine. Katrine, der står der Katrine. Jeg har aldrig set. Ej, hvor pinligt. Og herovre, der står der Sandra. Igen. Igen? Mm. Hvorfor det? Vi fandt ud af, at vi også havde en. Ah, og det ikke var kun med min jeg mor. Jeg kan ikke... En pebernød. Ej, det er den største. Den er til mig. Gave. Gave. Jeg kunne også have taget jød. Nej. Jo, jeg kunne. Nej, for der er ikke sådan en rund en. Du kan få alt i ørene, hvis du skal... Ej. Så det er julepynt, du har i ørene? Ja. Dumle, dumle, dumle. Mit øre driller. Ja, ja, det er klart. Den er lidt lang, men... Nej, virkelig. Sig godnat til hundene. Man kan ikke se dem. Hvor hundene? Der er en hund.